Oh shit, er det den der vær, som der kan dræbe dig? Competition? Det er en testversion, og det kan ikke dræbe dig. Nå, det gider jeg gerne prøve. Skriv min e-mail, okay. Du får din svar om 2 dage, du har vundet. Ja, hallo? Hej, er det her Adam? Ja, det er Adam. Har jeg vundet? Vel lige, hvad har jeg vundet? Jamen, du har vundet dine VR-briller. Okay, hej hej. Vel lige, har jeg fået, mand? Hold your headset with both hands. Kommer til at være så sjovt det her. Nej, ikke det der. Ja, kæm dig! Herinde. Hej alle sammen. Det, I spiller nu, er kæm dig. Og reglen er meget simpel. Dem, der bliver fundet, er døde. Er jeg klar? 3, 2, 1, start. Det er god game, så. Væk med dig, din lille træng! Jeg kan ikke finde mig. Jeg skal finde et nyt sted. Hva? Jeg tror, der kommer 3. Det er en ny map. Åh, den der portal er væk, eller hvad den var. Åh, min character er så træt. Åh, jeg har fået en ny tøj. Jeg skal lige op på døren. Nyt map. Jeg har også fået en ny tøj. Ej, han er væk. Og nu spiller hvor du henne? Hvad er det? Det er sikkert den der spiller. Nej. Trøst ham. Åh, hvordan er I bare gået væk? Tillykke, Sejkrim 123, du er vinderen. Yes!